Dansk Cykelråd kan gøre sig mere synlig ved ligesom at komme tættere på vores medlemmer. Og det kan man gøre ved, at man kan opfordre medlemmer til at bruge det enkelte kreds hjemmeside meget mere end nu. Og så skal DSR bruge hjemmesiden til at informere medlemmerne meget bedre, end de gør i dag. For på den måde kan man ligesom få medlemmers nysgerrighed øget til at anvende hjemmesiden. Plus også det, at vi også skal tænke på, at vores krigsblad også skal indeholde mere information, og vi skal have fat i vores medlemmer for at høre dem, hvilke politikker kunne de tænke dem, at krigsbestyrelsen skal tage fat på. Altså nu går folk jo ikke ind på en hjemmeside sådan helt af sig selv normalt. Hvad skulle der ligge på sådan en hjemmeside, for at man gik derind? Måske have en debatside om præcis, hvad medlemmerne i Kreds Syd gerne vil have, at kredsen skal arbejde med. Og vi skal også tage udgangspunkt i, hvad er det for nogle emner, medlemmerne gerne vil have, at det skal have hul på, og så må kredsen tage det op. Ved du, om det i dag er muligt at debattere sådan noget på Kreds Syd Danmarks side? Det er det, ja, men der er ikke så mange medlemmer, der er interesseret i det. Nok også det, fordi at vores hjemmeside ikke er så inspirerende og så indbydende, som den kan være. Kunne du selv finde på at bidrage med et debatindlæg på hjemmesiden? Ja, det kunne jeg gerne gøre, ja. Og jeg tror også, at det kan så måske også få vores medlemmer til at være mere aktive, hvis alle kredsbestyrelsens medlemmer laver et notat omkring de emner, de gerne kunne tænke sig. Hvad skulle der til for, at du blev mere aktiv på Kreds Syd Danmarks hjemmeside? Det er det, vi skal tage fat på nogle helt almindelige problemstillinger, som vores medlemmer gerne vil have, og plus også, at det er emner, som kredsbestyrelsen synes er aktuelle. Hvornår ser vi det første indlæg fra dig på Kreds Syd Danmarks hjemmeside? Ja, det kan vi så gøre her nu allerede op til jul. Så inden jul, der er der et indlæg for dig? Det kunne sagtens tænkes, ja. Tak skal du have.